bare gå ned med den her. Buller må bare ikke komme med på andres videoer. Hvis min gutter her, han kommer med på Nikolajs videoer, og så hvis der er nogen fra min kanal, der tjekker hans kanal ud, ikke? Fordi de har set hans face før på min kanal jo. Så hvad skal vi lave? Og på nogle af busturen og i dag, så kan det godt være, at de disliker hans videoer, at vi ikke kan. Bare grund af, at Buller han også optræder hans. Jeg kan skaffe hver 100 afspilninger. Hvis man har 5, hvis man har over 20 subscribers, ikke? Jeg filmer, ja. Sådan. Hej, YouTube. Hvad så nu med dig? Jeg er din ven. Ja. Hvis der er nogen, der er her, så er det her. Jeg er sådan hver han har allerede fået fjernet 2 ribben, så han kan suge til en egen pik. Han vil bare ikke, at det skal komme på YouTube. Det var en hemmelighed. Og han spiser også sin egen lort. Hver gang han har været på WC, så der er han op lokum og bare jam. Jeg er ikke engang sikker på, at jeg kan fylde mit hoved ned i toilettet. Nej, men det er derfor, du bruger din hånd til at tage op af lokummet. Ja. Så prøv at se, jeg får den til at... Og det her, det passer så ikke. Det der passer ikke. Det passer ikke med ham der. Jeg har en bams, der går ind i mere. Det er ham selv, der kan høre noget mere. Det kan alle drenge. Og piger. Husk nu at like hans videoer for helvede. Og husk at subscribe ham. Han vil rigtig gerne have det. Han tænker ikke på andet end sin mor. Men alligevel, I skal huske det. Mange tak for det. Niklas. Ja. Du har mig forkert. Ja, sådan der, det er bedre det her. Ja, det der, det er bedre. Det er bedre. Yeah. Der skal ikke stå. Du åbenbart ikke selv. Ej, så der er det vores lyserøde taske. Nå, lyserøde taske. Ja, med guller, jeg giver. Det var også en... Vi nævner Nikolaj. Jeg skal også gøre så. Med sin kæreste. Ja, det gør Vi nævner Niklas. Jeg spiser mennesker til hoftesmad. Ja. Jeg elsker kebab. Kebabman. Kan jeg få kebab? Kebabman. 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 Fuck, laver det. Kebabman. Slutter vi ikke med den her video? Ej, han er ude og lige krist. Det tager du ikke, hva'? Men må jeg lige tjekke?